Kære dagbog, hvad skal man gøre, hvis der er nogen, der bliver mobbet? Skal man træde frem og sige stop? Og hvad nu, hvis man selv bliver mobbet? Anna! Vi skal spise! Det var fint nok. Ja, fortæl mig. Om hvordan det var og sådan noget. Fik du lavet et Jeg kommer til Mia. Jamen, du er ikke færdig med at spise nu? Jeg kan ikke spise mere. Ja, okay så. Skal vi ikke gå en tur? Du ved godt, jeg ikke er så glad for at gå ture. Jeg gør det kun, når jeg skal ned og købe ind, og sådan for eksempel. Kom nu, søde, det er aften. Alle spiser, der er ikke nogen på gaden. Jo, så lad os gå en tur. Du er sådan en lille dum idiot. Hvad fanden tror du bilder dig ind? Du er så grim. En lille grim idiot, mand. Ja. Du får bank i skolen. Ja, den der. Jeg vil kvalme af dit tøj. Jeg er der for dig, din lille aber. Ja, din mongol. Du tager lidt baser, mand. Prøv lige at se din sko, mand. Så hvad tror du? Hvor går du hen og køber dem? I børnebutikken måske? Eller i BR? Hvad sker der for dig? 82. Det skulle være, du er. Man skulle tro, det var sådan... Din mor, mand, hun også... jeg kan slet ikke klare dig. Du er bare så dum. Og hende der Mia, ikke? Hun er total idiot, mand. Yeah. Og så hvor klam hun er. Og hendes tøjstil, den er bare så ulækker, mand. Kære dagbog, Mia vil ikke tale med mig mere. Hun er blevet sur på mig over det i går. Men hvad kunne jeg gøre? De begynder jo bare at mobbe mig også, hvis jeg siger noget til dem. Du er sådan en lille dum idiot. Jeg vil kvalme af dit tøj. Jeg kan slet ikke klare dig. Du er så grim. Det var bare en drøm. Hej, Mariam. Glæder du til mandag? Du får tæsk. Du får rigtig meget barn. Din lille lorteunge. Ja, din lille Du lorteunge. er sådan en rigtig tudefjæs. Ja, mand. Lille anoreksi-barn. Du er så tynd, mand. Skulle du ikke have en smag, hva'? Shush. Hvad er det, I laver? Hvorfor er I altid på nakken, Mia? Hvorfor er det hende, der skal mobbes? Hvad hvis det var jer, der var i hendes sted? Hvad? Kom, Mia, vi går. Ups. Ja. Tak. Hey, hvad har mine venner til?